Selv de dybeste sår, de kan hele. Men i dag har du svært ved at se det, og det er hårdt. Jeg henter dig et sted. Vi ser solen gå ned. Jeg har rødvin og smøg, og du taber. Sidst var det mig, og du var der. Så er de gjort det igen, Camille Beckett og Frederik og Henrik Gansen. De har sat lige rekorden i Sjælland rundt. Johan og Rådstrøm til 12 timer og 3 minutter. Og tre andre, Anders og Emil og Asger, blev rundt på 13 timer og 28 minutter, tror jeg det var. Sidste rekord var Erik Forning i Carbon 3. Sat der cirka 11 år siden på 14 timer og 50 minutter. Sjælland rundt. Kæmpe vindhul i Køge Bugt, så kun Johan i første omgang holdt kajt i luften. Thomas holdt også kajt i luften, men opholdt sig for, at Johan kunne få ledsagerbåd med. Den anden ledsagerbåd fulgte Asger og Emil og Anders, som nåede i mål cirka halvanden time senere end Johan. Sindssygt godt gået, gutter. Og det er igen mit udstyr, jeg sejler med her. Godt opdateret med en lille 15-fart med folk kajt og folk bort. Så familien har nu ny rekord. Sjælland rundt, Fyn rundt, crazy hop. Du er gået i sort. Du siger livet er lort. Du kan sove i tusind år, ja, når du vågner. Du føler dig svag, men lyset vender tilbage.